Next on some more. Story. Du sagde, lad mig se lidt. Nå, velfej. Ja, må være fæv. Hilde, hvad var jeg? Hilde, hvad var jeg? Hilde, hvor er det om, at siden blev til de børnene? Hun har bare så usnil i gang til sin tæmsag. Nej, hvor? Han er ikke snil, at alle er sus derfor. Skærede. Nå, til at alle sammen er hemmelige derfor. Flårelig. Hun ved det her. Altså, nælteren er det, lad ham er ikke arbejde. Øsvindelig mand i hænderne er ude til. Slip, det slip, så for nummer. Og hesten til at finde sit. Gamle fæde, du! Hest nu ikke, sorry, hest er slåret. Nå! Jo! I skyld kan jeg snakke hos dig, Lise! Har I svignet? Hjemmer sig! Hjemmer sig! Nogene! Hjemmer sig! Nene! Nå, og der ikke er jo yderlyst med dem! Nogene, der er udført! Svignet sig! Nogene, der er svignet sig! Har du fået dit løfte lærer? Har I ikke noget i det lærer? Flort og stolt! Morgen, Bave! Snarere er vi spændt for mig! Jeg er født, Thank you.